Er det værd at teste Core GLP i 2026? Og hvordan køber du produktet med en pengene tilbage-garanti, så du kan prøve det? Det er netop det, jeg vil tale om i denne komplette anmeldelse af Core GLP. Hej, jeg hedder Sofia, og jeg vil fortælle dig alt, hvad du har brug for at vide, før du rent faktisk køber det. Så se med helt til slut, for jeg er sikker på, at denne video vil hjælpe dig med at træffe en mere velinformeret beslutning. Lad mig starte med en meget vigtig advarsel. Køb kun Core GLP via producentens officielle hjemmeside, da det kun er der, du har sikkerhed for at få det originale produkt og retten til garantien. Jeg lægger et link til den officielle hjemmeside i beskrivelsen af denne video for at hjælpe dig. Ifølge producenten er Core GLP et kosttilskud, der er udviklet til at arbejde sammen med kroppen ved at understøtte stofskiftet, samt hjælpe med appetitkontrol og balancen i blodsukkerniveauet, med det formål at understøtte vægttabsprocessen, når det kombineres med en afbalanceret kost og regelmæssig motion. Core GLP består af naturlige ingredienser af høj kvalitet, såsom koreansk ginseng, grøn te-ekstrakt, cayennepeber, bitter appelsin, ingefærrod, æblesidedadike, kanel, berberin og resveratrol. Disse ingredienser er blevet undersøgt for deres potentiale til at understøtte stofskiftet, fordøjelsen og den metaboliske sundhed. Nogle af dem har også antioxidante og antiinflammatoriske egenskaber, som er blevet bredt undersøgt videnskabeligt, selvom resultaterne kan variere fra person til person. Core GLP fremstilles under strenge kvalitetsstandarder. Derudover tilbyder Core GLP en 3 dages pengene tilbage garanti. Du kan afprøve produktet og se, hvordan det kan hjælpe dig med at nå dine mål for vægttab og øget energi. Hvis du ikke er tilfreds med resultaterne, kan du anmode om en refundering direkte via den officielle hjemmeside. Denne garanti gælder dog kun ved køb af det originale produkt. For at hjælpe dig, lægger jeg linket til den officielle hjemmeside i beskrivelsen af denne video. Køb kun derfra. Men virker Core GLP virkelig? For at være helt ærlig, kan det hjælpe med at understøtte din vægttabsproces, når det bruges regelmæssigt og kombineres med en afbalanceret kost og regelmæssig motion. I så fald kan det fungere som en naturlig støtte på din rejse mod vægttab. Som med alle kosttilskud kan resultaterne variere fra person til person. Derfor kan Core GLP være værd at prøve, hvis du leder efter en naturlig måde at understøtte dit stofskifte og din vægttabsproces på. Det er værd at teste det og se, hvordan det virker for dig. Da produktet tilbyder en pengene tilbage garanti, kan du afprøve det og vurdere resultaterne. Hvis du ikke er tilfreds, kan du blot anmode om en refundering via den officielle hjemmeside inden for de 3 dage. Hvis du beslutter dig for at prøve det, finder du linket til den officielle hjemmeside i beskrivelsen af denne video. Jeg håber, at jeg har hjulpet dig med at træffe en mere velinformeret beslutning. Vi ses næste gang.